der var en venlig dame, der sendte mig hertil, Utterslev Mose, og jeg må indrømme, at jeg har aldrig været her før. Så det var godt, at hun sendte mig hertil. Det har ret fedt, faktisk. Jeg har lavet et lille spor i Utterslev Mose. Så vi har finde en jogger eller en anden person, der vil snakke med mig. Og finde ud af, om jeg skal til Hjortespring eller et andet sted.